Et sted i Vestjylland, så langt ude mod vest, at der altid er frisk vind til vindmøllerne, her ligger landsbyen Bøvlingbjerg. En helt almindelig landsby, hvor alt tilsyneladende ånder fred og idyl. Men i udkanten af byen ligger Hornvarefabrikken, hvor indehaveren er bekymret for, om han kan finde en person, der kan videreføre hornvareproduktionen i fremtiden. Det er lidt et problem, føler vi, at det måske bliver svært at videreføre den. Hornvarefabrikken er ellers byens stolthed. En turistattraktion, der rækker langt ud over landets grænser. Råmaterialet kommer fra afrikanske slagtekvæg. Og alt, hvad der fremstilles i den lille virksomhed, laves i hånden. Sådan har det altid været, og sådan skal det blive ved. Det var dejligt, hvis nu vi skulle slå ske nummer 999, der vi så nummer 1000, så kunne vi begynde at lave den automatisk, men det kan vi bare ikke. For det, horn, det er sådan et specielt materiale, at det har forskellige fasoner og rig, når vi får starten, og der kan være revne, og der kan være nogle ting, vi skal undgå, og sådan. Det skal helt de her øjne med, og så få udnyttet mest muligt. Virksomheden har siden begyndelsen af 1800-tallet været drevet af den samme familie. Det mønster blev brudt, da Agner Andersen købte virksomheden i 1990. Ja, så er han sådan set kommet ind i det her fabrikation her helt tilfældigt. For det startede jo sådan set ved en byfest, hvor jeg smadrede en knæ ved fodbold. Og jeg var tømmer før, og det knev det der med at skulle kravle på taget og ligge på knæ ved fodlæste. Så jeg skulle have fundet andet at lave. Så var jeg så heldig, at jeg skal huske, at han ville gerne op med det her fabrik her. Og så blev vi så enige om, at det må der heller prøve. Og det ligger godt til mig, det jeg kan godt lide. Og det er fingre, ligesom de passer til det. Så det var jo heldig nok. For Agner Andersen er det ikke kun et levebrød. Han har næsten et personligt forhold til de materialer, han bearbejder. Du ser sådan en smuk materiale, som der skinner i øjnene igen. Det er dejligt varme farver, sådan. Det gør jeg godt. Det er ligesom, når det er solskin, det er også dejligt. Det er sådan næsten det samme. Horn er også et naturprodukt, og det er sådan ualmindeligt flot spil i horn. Det er så forskelligt. Hvis du laver to skære af den samme horn, og saver dem ud ved siden af hinanden, så bliver de forskellige farvespil. Du kan lave to, der er fuldstændig ens. Det kan du med plastik, det kan du også med horn. Og det er det, der gør fascinerende og spændende. Det største problem for Asger Andersen er, hvem der skal videreføre hornvarefabrikken i fremtiden. Og der er stor interesse for at få lov til at prøve at arbejde med, men om det så også kan være så god som et, at det kan blive til en levebrød for nogen, og at der er nogen, der har lyst til det, det er så det store spørgsmål. Det er lidt et problem, føler vi, at det måske bliver svært at videreføre. Men vi håber, at det kommer igen og springer til i sidste øjeblik. Vi vil gerne fortsætte med, men det er jo svært. Det er en fornøjelse. Vi kan lige være et år kommer arbejde. Og hvis der er min medarbejde, han kan slet ikke undvære. Så vi kan godt lide. Men vi håber, der kommer hjem, der vil tage over. Men det skulle det gerne. Det var en skam, til at skulle holde op, for det er der stor efterspørgsel. Det var så sidste proces, og så er den sket færdigt.